Det specielle, det er musikken og tøjet og dansestilen, og det er det, vi gerne vil vise med vores skole. Det var der, det hele startede for Niels Desis og så videre. Og ja. Indtil videre kender jeg Elvis Presley. Det er sådan, fordi jeg arbejder med musikken. 60'erne, det er jo en tid, hvor der skete meget, og der var mange ting at fortælle om og sådan noget. For eksempel månelandingen, John F. Kennedy, Martin Luther King og sådan noget. Vi har en masse forskellige emner, som er sport og porno, og så har vi også om film og reklame. Der er månelanding, ungdoms, hvad fanden tror det er? Oprør, ja. Og Vietnam. Der skete utrolig mange ting i 1960'erne, alt muligt forskelligt. Ja. Der skete en helvedes masse ting. Altså, vi har mode og design og musik, så ja. Vietnamkrigen, Berlinermuren og så op Martin Luther King er der også. Altså, der sker virkelig meget i 60'erne, og en af de gode ting er jo, porno bliver jo, man må jo se porno og købe pornoblade, så det er jo også en af de store ting, vi er i gang med herovre. Det er porno. Så. Vi har selvfølgelig om A-Kraft og Christiania og ABBA. Altså, der var jo det der specielle musiksmag, de havde dengang, og så var der, skal vi se, ja, hippierne selvfølgelig, som gik og prøvede at få frihed i verden og sådan noget. Ja, det var lidt det samme, som han gør. Alle over os det. Men vi har om atomkraft. Einstein. Vi skriver om ham. Rigtig klogt menneske. Ja, der skete der mange ting. Blandt andet en masse om homoseksuelle og HIV og AIDS. Og ja, der skete mange ting. Det var, hvor at bøsserne kom op nærmest. Ja, det var, de kom frem og begyndte. Altså lige nu, der er i gang med at sætte en masse poser op. Sorte plastikposer. Det skal jo symbolisere lidt mørkt og emo og sådan noget. Altså, Danmark vandt EM 1992. I fodbold eller hvad? Ja, selvfølgelig. Så kan sige, det er Spice Girls, det er Aqua, det er Buffalo Sko, det er det hele. Med noget sådan Aqua og noget fodbold og noget håndbold og sådan noget. 1996 er noget med noget håndbold, vi vandt, ikke også? Jo. Og 92 er noget med noget fodbold. Buffalo Sko og noget krabhår og det hele. De vandt OL 1996. Det skal være det ene Twin Tower, det som ikke bliver ramt først. Det er meget kendetegnende for 2000 og til 2010. Det har jo ændret det hele. Der havde vi jo en masse terror, og vi havde også Irakkrigen, som begyndte, og vi havde RAS. En af de store inden for musikken i Danmark, må man sige. Bukserne var meget sådan lige firkantet lige ned. Havde ikke rigtig nogen former. Og meget rød og blå, og det med denim jakker. Meget mavetoppe, så man kunne vise sin nye navlepiercing. Søde hvide top, som også er meget, var meget ind, og som faktisk også stadigvæk er lidt ind i dag. Altså, vi har sådan, hvordan skolen vil være i år 2040, med at der måske ikke vil være sådan undervisning, som der er nu, men det er noget med at få en chip i hovedet, og så kan man bare det hele. Hvordan politikken kommer til at se ud i verden, og at der måske kommer nye verdenskort og sådan noget. Vi laver også nogle fremtidige stole og lokaler, hvordan de måske kunne se ud. Man ved jo ikke. Vi har danset. Vi er begge to koreografer til en sang, der hedder Billie Jean, af Michael Jackson. Og der har vi siddet og... Eller vi har lært de dansere, der skal være med til den. Så ja, det er det, vi har gjort hele dagen. Danset. Ja, og vi har så et hold bestående af 5 drenge. Og 4 drenge og 5 piger. Så vi er ret blandet. Men det går meget godt. Vi har brugt hele formiddagen på det, og nu er alle ved at være godt trætte og udmattet. Men ja.
det går meget godt. Ja. De er ved at blive rigtig, rigtig dygtige.